Hej med jer. Hvis I endnu ikke har været inde og se Grindsted-revyen, så har I chancen her. For jeg har bestemt at udlove 2 billetter til revyen på søndag. Så hvis I har lyst til at komme ind og se den, så er det ved at være sidste chance, fordi på søndag det er sidste forestilling. Og det eneste I skal gøre, det er at skrive i kommentarfeltet, hvem I kunne tænke jer at tage med ind og se og høre, ikke mindst, fordi de er forrygende sjove. Jeg har selv været inde og se dem til premieren, men jeg tager selv ind igen på søndag, bare for lige at opleve dem igen, og så fordi jeg synes, min søster hun også skal have oplevelsen, så skynd jer at dele opslag, så vi kan få så mange ind og se den sidste forestilling på søndag. Men jeg trækker lod på lørdag, så I har god tid til at forberede. Så hvis I kan søndag kl. 14 se Grindsted-revyen, så gå ind og skriv, hvem I vil have med, og skynd jer at dele opslaget. Vi ses i Bonnie Dyrcenter Grindsted, og sikkert også til Grindsted-revyen.